Hvad så? Ja, men vi er så i, på et bjerg uden for Hua Hin. Så en lille lavekat der i træet. Og googler og tænker, har de en banan? Det men det har vi ikke. Hej hej. Nå. Og så har vi... det er fordi, de ser, man kommer gående med... Med, hvad hedder det, Pepsi Cola, så tror de sat nede med. Nej, nej. Gå væk. Ja. Så nysgerrig er jeg og sultne. Nå. Men det er så ærgkattebjerg, det her. Viewpoint i Hua Hin. Ja. Se, så slåsser de der. De er jo helt gak-gak. Ja, ja. Det er godt nok. Så har vi også set det. Men det var en lille hilsen fra bjerg udenfor, eller ja, jo, lige udenfor Hua Hin. Og der er fyldt med monkey, sagde et eller andet. Og de tror, når man har Pepsi Cola med, så er det med. Men det er det ikke. Det var bare det. Så dribler vi igen. Fra monkeybjergen her.